Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lunde Christian, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. Hvis I ikke har fået set min tidligere video, så kan I klikke på knappen lige heroppe i hjørnet. I denne omgang, der skal vi se nærmere på Morten, Mika og Tobias' nye sang, Hvorfor? Spørg Kasper spiller keyboard i musikvideoen. Skal vi ikke lige høre, hvordan det lyder? Mr. Bean, du skal da ikke stå og ryste på hovedet. Kan du da gøre det bedre selv? Ja, det tænkte jeg nok. Kan du knytte cyklen? Så, Mika. Så behøver vi heller ikke at være hårde. Hvis vi nu prøver at give Mr. Bean en chance, så er jeg sikker på, at I ikke kan modstå hans keyboard-evner. Okay, wow. Mit hjerte banker løs. Okay, dobbelt wow. Mr. Bean, du har lige bundet Mikas hjerte. Nej, det er bare forkert det her. Morten, Mika, Tobias og jeg vil faktisk gerne synge en sang for jer. Hvordan man får 12 i matematik. Det er simpelthen fordi man tænker, hvad drenge? Hvorfor? Ja, nemlig. Nå, skal vi starte sangen om, hvordan man får 12 i matematik? Har du matematik, tik, tik, så skal du uddele pik med din lærer, Line. Hun er god, hun siger bla bla. Okay, så langt ned behøver jeg heller ikke at have pikken. Bliver ved med at komme, hvorfor kan jeg ikke stoppe? Får så jeres pik ud af hendes mund? Har I egentlig nogle spørgsmål til mig, som I gerne vil have svar på, drenge? Hvorfor i alverden er der et hul i en donut? Det er faktisk for, at den kan stejes bedre. Hvorfor? Hvorfor? Så den smager bedre. Hvorfor? Fordi så har du lyst til at spise den. Hvorfor? Seriøst? Helt ærligt, nu fyrte jeg en fed fakta omkring donuts, og så vælger jeg at pisse mig af. Hvorfor? For fuck's sake, brød, der er et hul i, så man kan stikke pikken igennem, okay? Er det det, I gerne vil vide? Hvorfor? Det var alt for denne omgang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like, så vil der komme flere af de her episoder. Husk, at I kan følge mine sociale medier, der står angivet her i outroen og så nede i beskrivelsen. Ellers så er der ikke andet at sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i den næste video. Her i studentertiden, der går det altid barnlig snak om, hvilken hue der er bedst. Er det en blå hue? Er det en rød hue? Ved I hvad? Det er den lille hue, der er bedst. Hold jeres kæft.